Gud er god. Yes, og det er dejligt at få lov at prædike igen her. Øh, og vi er jo, I er jo det er min første gang efter sommerferien, så vi har haft en rigtig dejlig sommerferie for vores vedkommende, og jeg håber også I har haft det og det og I er udvilet og friske. Jeg havde det sådan da jeg startede efter sommerferien, så blev jeg enormt træt. Jeg var virkelig træt. Jeg troede ikke jeg havde ferie. Jeg troede faktisk jeg havde arbejdet. Men så øh, sådan er det jo når man kommer efter ferien, så bliver man helt vildt træt. Og så bliver man igen. <laughs> så det håber jeg, vi er friske igen. Nå, men ved I hvad? Øh, I dag, så skal jeg tale om øh, om øh, noget, jeg, ja, jeg kalder det for det gode liv, eller det gode menighedsliv. Du må gerne sætte den første på, Lars, så skal jeg styre bagefter med den her. Men øh, I kender godt det her ord, det gode liv, Jagten på det gode liv. Uh, ja, faktisk så googlede jeg bare sådan hurtigt det gode liv, og så kom der så meget op. Jeg troede bare, det var sådan en enkelt ting, du ved. Det er nemt ligesom at bare lige sådan google, ikke? og så finder man det der ord, det gode liv. Men uh, Og der er utrolig mange forslag til, hvordan man får det gode liv. Man skal gøre det ene, og man skal gøre det andet, og man skal tage ansvar, og man skal have venskaber. Og man skal ja, der er så mange ting, der skal til for at få det gode liv. Uh, så til holdt op, det var vildt. Det, jeg havde faktisk tænkt at lave en PowerPoint om det gode liv, sådan bare kort, bare lige en slide, men det kunne slet ikke være der. Så det lod jeg være med. <laughs> men uh, i stedet for, så vil jeg gerne tale om det gode menighedsliv. Det gode liv i Guds forsamling. Uh, og det det, det, bliver, det glæder mig faktisk til at tale om. Jeg har haft et budskab læggende sådan i mit uh, hjerte i lang tid uh, og tænkt på det kunne jeg godt tænke mig at sige noget om på et tidspunkt, uh, fordi at det er rigtig rigtig vigtigt at forstå at der er ligesom et, et uh, kan man sige et normalt uh, liv og så er der selvfølgelig alt andet vi, vi kan hurtigt blive bombarderet med mange mange ting og sager, men uh, Guds intention det var og det er, at vi skal have et godt liv. Både fysisk og i verden, og i den liv, liv vi har, men også et godt liv i menigheden. Og det er hans ønske, det er, at vi skal have det gode menighedsliv. Og nu skal I se her, nu rykker jeg lige den her lidt tilbage. For jeg har fået to hjælpere. Jeg har to hjælpere, som skal hjælpe mig her med det gode liv, med at prædike her. Er I klar? De sidder herinde bagved. Vil I godt være med? Okay. Det vil de gerne. Vi lige se her. Åh, de er tunge. Kom så Ja, den er tung, den her. Jeg lægger dem her. Jeg håber, I kan se ham der. Eller hende der. Jeg ved ikke, om det er en anden eller en hund. Og du vil også gerne være med. Vil du det? Ja, det er fint. Se her. Så ja, jeg har lige en ting mere, jeg skal have. Nu kan okay, I næsten godt øh, forestille jer, hvad jeg skal snakke om, ikke? Er der nogen, der kan forestille sig det? Den gode. Nå. <laughs> jeg skal tale om den gode hyrde. Jesus, den gode hyrde. Og det, vi skal se lidt på her, det er, Jesus han bruger jo forskellige billeder i Bibelen, og han bruger også det billede med den gode hyrde. Og det er faktisk et billede som er, er gennemgående, ikke bare sådan som et billede eller som en illustration, men også noget der bliver talt om helt, helt øh, kan man sige gennem det Gamle Testamente og det Nye Testamente flere og flere gange, så nævner Jesus det her billede. Og det er ikke kun et billede faktisk, for det er også en virkelighed at Jesus er hyrde. Så det er ikke bare en øh, et billede på øh, et, et øh, ja, en lignelse. Og så er der jo forhånden. Øh, det er så også et billede jo på os, på mennesker. Jeg vil ikke sige at I, vi er forvel, men øh, tæt på. <laughs> vi i hvert fald ja, Jesus han sammenligner det med hyrde og får billedet der. Og øh, der er det, står det her jeg er den gode hyrde siger Jesus. Jeg er den gode hyrde, Det siger han i Johannes kapitel 1 til øh, kapitel 10, vers 1 til 15. Og jeg vil gerne læse øh, skriftstedet her, hele, hele skriftstedet. Og hvis du har din bibel, kan du også slå det op og følge med. Der står sådan her, sandelig, sandelig siger jeg, ja. den der ikke går ind i forfolden gennem døren, men klatrer over et andet sted, han er en tyv og en røver. Men den der går ind gennem døren, er forernes hyrde. For ham lukker dørvogteren op, og forerne han hører hans røst, og han kalder sine egne for ved navn og fører dem ud. Når han har fået alle sine forer ud, går han foran dem, og de følger ham, fordi de kender hans røst. Men en fremmed vil de aldrig følge. De vil tværtimod flygte fra ham, for de kender ikke den fremmedes røst. Med dette billede talte Jesus til dem, men de forstod ikke, hvad det var, han talte til dem om. Jesus sagde da igen, Sandelig, sandelig, siger jeg, jeg er døren til forerne. Alle de, der er kommet før mig, er tyve og røvere, men forerne hørte ikke på dem. Jeg er døren. Den, der går ind gennem mig, skal blive frelst. Han skal gå ind og gå ud og finde græsgange. Tyven kommer kun for at stjæle og slagte og ødelægge. Jeg er kommet for, at de skal have liv og have overflod. Jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde sætter sit liv til for forerne. Den, der er daglejer og øh, ikke er hyrde og ikke selv ejer forerne, ser ulven kommer og lader forerne i stikken og flygter. Og ulven går på rov i blandt dem og jager dem fra hinanden, fordi han er daglejer og ligeglad med forerne. Jeg er den gode hyrde, jeg kender mine for, og mine for kender mig. Ligesom faderen kender mig, og jeg kender faderen, jeg sætter mit liv til for forerne. Sådan siger Jesus. Og det er faktisk meget, stærkt, meget stærke ord, meget øh, fantastiske ord, han, han, taler her. Og det, han, man kan sige, det her billede, det fortæller os lidt om, hvordan at Gud han, øh, han ønsker, ligesom igennem det her, at vi skal have en relation til Jesus. At du har den her hørte relation til forerne, men du har også den her for relation til hørten. Så du har den her, den her relation, som øh, fungerer, og som gør, at det fungerer i, i dagligdagen. Det her med, det er, det, er meget interessant. Jeg kan huske en gang, og jeg, vi var, da vi var unge, der rejste vi til, tit og holdt møder rundt omkring, og vi var blandt andet også i England og holdt møder. Og øh, der var et sted nede i Sydengland, hvor vi besøgte sådan flere kirker, og der var sådan en kirke, der lå rigtig langt ud på landet. Øh, virkelig langt ud. Vi skulle køre sådan igennem masse små veje, og i England der har de sådan nogle stensætninger op, så vejene de går sådan og snor sig igennem de her stensætninger. Og på den anden side af dem, der har du så forerne, som går og græsser ind på den anden side af de sten der. Øh, sådan nogle store volde nærmest. Og vi kørte og kørte og nåede frem så til den her kirke, og en virkelig, virkelig gammel bondegård. Og jeg kan huske, at vi kom ind der og tænkte, hold op, hvad skal der ske her, og hvem er det? Og det var sådan meget fremmed for os. Og, men vi besøgte så, det hed Mervyn og Rachel, de her øh, englænder, og de havde sådan en menighed, og den her menighed, den lå også et andet sted en anden bygning samme sted, eller ude på landet der. Men det, der var fantastisk, det var, at de var forhyrter, og øh, vi snakkede jo med dem, og Dorit, hun fortalte, at jeg kom jo også fra landet, og Eskil Jacobsen, og ude fra Karstoft og hun snurrede jo på, Nej, det vil jeg ikke. Men i hvert fald fortalte historien. Så Mervyn der, Mervyn og Rachel, de fik jo det indtryk, at Dorit, hun er sikkert god til det der med landet. Så en dag så sagde de, Dorit, du skal med ud øh, og se forerne. Øh, der, vi ved faktisk, der er nogle for, der skal have lam i nat. Så vil du komme med ud i nat her? Vi vækker dig, når du skal med ud. Så skal du sidde sammen med mig og så tage imod alle de her lam. Så hun var med ud. Øh, vi havde ikke lige forberedt alt det her tøj, vi skulle på, så hun fik nogle store gummistøvler på, og så er stadig ud i stallen der, og der fik han så foran ind de her gravide for, som så øh, fik lam der i løbet af natten. Så det var en kæmpe oplevelse. Jeg var ikke så meget med, fordi... <laughs> jeg, kan ikke, jeg kan ikke rigtig klare den stank der, faktisk. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der elsker sådan en lugt der. Jeg gør det i hvert fald ikke. Men Doris, hun siger, at oh, det er så dejligt. Det minder mig om dengang ude, ved, ude i Karstof. Der lugtede det der, også sådan der. Pff. Men jeg, her. jeg kunne virkelig ikke klare det. Så jeg blev inden døre og læste min bibel og forberedte mig til søndagen, hvor jeg skulle prædike. <laughs> Men Dorit, hun gik ud der, og så var hun med til faktisk at se, hvordan de her lam, de kommer til verden. Det var en stor oplevelse. Og Dorit og vi har snakket om det på vej herud i dag. Hvor, hvor fantastisk det faktisk var. Og en af de ting, der var rigtig stærkt og fantastisk, som vi også kan se i, i det her billede med for og høre det var jo, hvordan den her bundemand, han vidste lige præcis, hvordan han skulle tage sig af de her for. Han, han kunne læse dem. Han vidste, i en morgen, nat, nedkommer det her for med lam. Han vidste det. Og ganske rigtigt. Og han kunne også se at nogle af de her forer. Øh, de, var, de var meget tunge jo. Og så kunne det være, at de var sådan lidt for tunge, og de havde fået problemer med ledene, og sådan, så han passede ekstra meget på dem, og de fik ekstra omsorg. Og så var der også en gang, hvor han fortalte, at der var sådan en formor. Hvad hedder sådan en formor? Et for. <laughs> øh, hvor moren faktisk døde i fødslen der. Og der måtte de så finde ud af, hvad gør vi nu med det her lille lam? Og prøve at se, om en anden mor vil tage sig af det her lam. Så der var mange, mange skønne historier. Altså, det var faktisk en hel prædiken, det der, den nat der, hvor de kom til verden, de her små lam. Og senere hen, så, ja, så besøgte vi dem igen og igen, og hver gang sagde de, åh, oh, Dorit, du skal, have, du skal med ud. Og så fortalte de, vi har faktisk et lam, som vi har opkaldt efter Dorit. Det hedder Dorit. Så lige nu går der et for et eller andet sted i England, som hedder Dorit. <laughs> Regner vi med. <laughs> ja. Men øh det, der faktisk, det, det, der bare er så stærkt med det billede her, det er jo, at det her for og lam, eller for og, øh, eller lam og for og hørte relation, den her, den her, øh, det her billede, det indeholder så meget. Det indeholder en følelse af beskyttelse. Det indeholder en følelse af tryghed, ikke? når du har en hørte, der tager sig af sin for. Og du har den her øh, øh, flok mentalitet flokmentalitet, det vil sige, du har mange for, og forerne er sammen, og du har det her fællesskab, som også Bibelen taler om. Du har også den her, øh, øh, den her vidshed om, at der er mad. Altså forerne har brug for grønt græs. Det vil sige, at der er mad til alle, der er mad til forerne. Og hyrden sørger for, at det hele tiden er et sted, hvor de får grønt græs. Og der er vækst, der er udvikling, øh, der er fødsel. Der er hele tiden gang i den her cyklus af liv. Og det synes jeg, det er, det er en fantastisk billede på, hvordan menigheden er. Menigheden er sådan et sted, hvor der skal være sådan en cyklus, og sådan en, et, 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 et sted, hvor der er liv, og hvor mennesker de trives, og hvor mennesker de udvikler sig. Hvor mennesker også har, får den omsorg, der er behov for. <coughs> øh, Jesus han siger i det næste her, der siger han sådan her, det er sådan lidt en svær skrift, men jeg synes, den var smart. Jeg håber, I kan læse den. <laughs> Mine får høre min røst. Det står nede i vers 27. Og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det synes jeg er en helt fantastisk øh, sætning, Jesus han siger her. Øh, og han siger også i vers 2 i kapitel 10, men den, der går ind gennem døren, af forernes hyrde, for ham lukker dørvogteren op, og forerne hører hans røst, og han kalder sine egne for ved navn. Det oplevede vi faktisk der i England, hvordan ham, bondemanden her, han kunne kalde på forerne, og så kom de. De kendte hans røst, de kendte det hele, og han kendte også dem ved navn. Øh, og lige nu har han en dorit, han kalder på sikkert dernede, eller derovre. Når han har fået alle sine forer ud, går han foran dem, og de følger ham, fordi de kender hans røst. Og vers 14, 15. Jeg er den gode hyrde. Jeg kender mine for, og mine for kender mig. Ligesom faderen kender mig, og jeg kender faderen. Og jeg sætter mit liv til for forerne. Og det er hyrden, der taler her. Altså, at han sætter sit liv til for sin for. Han kender sin for, og de kender ham. Fantastisk billede her på det. Så hvis man sådan tænker på set fra hyrdens perspektiv, så er han en, der går foran, og det er også et fantastisk billede på Jesus. Øh, han går ikke bagved, men han går foran, og han kender sine for. Han kan høre dem. Han kan høre, når de følger efter, men de kan også høre ham, og derfor følger de efter ham. Øh, nede i Tanzania der har de sådan noget, der hedder en rungu. Det er sådan en en, en kæp, som er sådan cirka en halv meter lang, og den er simpelthen lavet ud af en en del af stammen eller en del af roden på et træ, og så kommer der sådan en, en, en klump for den ene ende, og så, er der en, så kommer kæppen ud sådan for den anden ende. Og marsejerne, de er rigtig dygtige til bare at tage den der rungo der, og når der er en, et for eller en ko eller noget, der er på afveje, så kaster de den sådan, og så rammer det lige i bagdelen på konen, så den lige får sådan en ordentlig chok, og så retter den ind, og så <laughs> går den. Eller hvis der kommer et dyr, som uh, vil uh, gøre dem for træd. Så får de en gang af den her rungo her, Gun. så får det lige ind i hovedet og så pff, så falder de om. <laughs> Gud, han er på samme måde. Jesus, han er på samme måde. Han, øh, han har ikke den der rungo, hvor han kaster den efter os, men han går foran os. Han går foran os og han trækker os med, men han beskytter os også mod de ting der kommer. Så øh, han han er opmærksom. Øh, Jesus, han er opmærksom på os og han han sørger for, at vi hele tiden øh, følger ham, og vi har de bedste græsgange. Øhm, så, oh ja, jeg lige her. så han går foran os, han lytter til os, han kalder på forerne, han er opmærksom på dem, øh, på forerne og deres behov. Han søger de bedste græsgange til os, han beskytter os, han bærer os, og han leder efter det for, der blev væk. Det står der også om i Bibelen. Så Jesus, han er vores hyrde. Han er din og min hyrde. Det er det, han gør for os. Han følger med i vores liv. Han lægger mærke til, hvor vi er i vores liv. Han lægger mærke til de ting, der er. Vi kan, vi kan tale til ham. Vi kan kalde på ham, når vi har det svært. Og han lytter til os. Han tager imod vores bøn. Så det er vores hyrde. Og nogle gange så tænker jeg bare, at en gang imellem så bliver det fjernt for os. Fordi når vores egen behov, de råber rigtig højt, så søger vi måske i alle mulige andre steder, eller vi glemmer ligesom at søge Gud, vi glemmer at søge hjælpen hos ham, og vi søger hjælpen alle mulige andre steder, eller vi er bare i, i vonde og lidelse. Men han er der i Jesu navn, han er der, og han hører os, og han leder os. Øh, og hvis du ser det fra forårets perspektiv, så er det jo vi os der følger ham, vi følger bag efter ham, ligesom billedet viser her. Og for at gøre det så skal vi have tillid til hyrden. Vi skal følge efter hyrden. Øh, vi skal ikke sådan tænke, jamen, er det nu okay, og kan vi nu stole på ham? Men vi har tillid til hyrden der og følger efter ham. Vi lytter efter ham, og vi lader os lede af hyrden og tænker, okay, nu kan jeg høre min hørte han går den vej, så følger vi med hyrden. Øh, vi vokser i vores åndelige liv, øh, og så har jeg skrevet her, at vi føder lam. <laughs> det bør vi sådan set gøre. Uh, vi bør være produktive, fordi det er, det er jo ikke hyrden, der føder lam. Det er jo forerne, der føder lam. Og derfor så er det også en vigtig ting, at vi føder lam, og at vi er produktive, og vi, vi uh, oplever, hvordan Gud han bruger os. Og Gud han uh, bruger os til, også at, at andre de møder Jesus. Og så giver vi de små lam føde. Det er vores ansvar. Også at passe på de små lam. Så, i kan se her, når man ser sådan fra de to sider, fra hørdens og fra forårenes side, så er der nogle ting, vi skal, så er der nogle ting, vi skal, skal gøre, for at vi får, vi får lov til at følge ham og få lov til at opleve det. Så når jeg nu sammenligner det her med for og det, og så sammenligner det med det gode menighedsliv, så er det jo det, som jeg oplever faktisk er brug for, at vi hele tiden tænker over og tager det til os og siger, jamen det er vigtigt for mig at være i et menighedsfællesskab og et godt menighedsliv. Fordi det er jo her, jeg oplever det, som netop hørten, han giver. Lige præcis de samme ting. Og det er også her, jeg kan få lov til at gøre det, som netop forerne skal gøre. Så der er det her hørte- og får-relation, også i menigheden. Og hvis du ser på, på hørten, øh, eller på, på menigheden, som det gode menighedsliv, så har jeg skrevet nogle ting her, som kan være en slags påmindelse om, hvad det gode menighedsliv det indeholder. Kristus som hovedet allerførst. At Jesus er hovedet for menigheden. Og menigheden kender Gud og hele Kristi fylde. Altså, det står der om i Bibelen. Jeg skal lige læse skriftstedet bagefter. At det flyder fra hovedet, altså fra Jesus, til menigheden og videre ud i verden. Altså, hele den der, alt det, der kommer fra Kristus hovedet, Kristus, som er Gud, det flyder ned i menigheden, som du for eksempel her på den her gudstjeneste, eller når du er hjemme i dit eget bøndsliv, og du har en relation til Jesus, så flyder det ned til dig, og fra dig ud i verden, ud til andre mennesker. Så er der et skriftsted, hvor der står om at drikke ordets uforfalskede mælk. Altså det er også en af de ting, der sker i det gode menighedsliv. Det er, at vi får Guds ord, og vi drikker den her mælk, ligesom et lille lam, der skal have mælk, så drikker vi også af Guds ord. Og Bibelen taler om både det her med mælken, som en vigtig ting, at det, er, det, skal man have, og det er jo Guds ord. Og også nogle gange, så skal vi også have fast føde, noget måske, der er lidt sværere at forstå, noget måske lidt mere bibelstudieagtigt, øh, noget, der måske skal studeres lidt mere. Men det er vigtigt at få den her føde, den her åndelige mælk. Og så gør troens gerninger. Der står der også om, Jesus han siger, at vi skal gøre mod ham eller mod andre, som vi vil have gjort mod ham. Og på et tidspunkt, når han dømmer os, så skal han sige, du gode tro tjener, du gjorde det og det og det øh, mod andre. Og det gjorde du, fordi du gjorde det, som om du gjorde det mod mig. Så derfor så er det vigtigt, at vi gør troens gerninger. Og så står der faktisk også noget interessant også der ikke til sidst, at vi skal leve et stille liv, <laughs> et stille og roligt liv, ej, det er for kedeligt, er det ikke det? Men det er faktisk rigtigt, at der er brug for den her, øh, kan man sige, et, et, liv, som ikke er i øh, hele tiden i fuld knald på, fuld drøn på. Men der er også brug for en hverdag, der er brug for et liv, som, øh, så verden kan se, så verden kan se, at vi lever et godt liv, og at vi lever et liv, som er gudfrygtigt. Øh, det er rigtig, rigtig vigtigt. De her skriftsteder, de står, for eksempel står der, i 1. Peters brev, hvad hyrder øh, for Guds jord øh, hos jer? Vogt den, ikke af tvang, men frivilligt, som Gud vil det. Ikke for uselvendings skyld, men glad og gerne. Gør jeg ikke til hersker over dem, I har ansvaret for, men vær forbilleder for jorden. Når, jo, når hyrden over alle hyrder åbenbares, skal for få herlighedens uvistelige sejrskrans. Der står også i 1. Peters brev, Derfor skal I aflægge al ondskab og al svig og hykleri og misundelse og enhver bagtagelse. Og som nyfødte børn, hige efter ordens rene mælk. Det var det der med mælken, ikke? For at I ved den kan vokse op til frelse. Så sandt jeg smagt at Herren er god. Så, og der i 1. Timotius 2, der står der, at vi skal leve et roligt og stille liv i al gudfrygtighed frygtighed og agtværdighed. Det er godt at være sat hos Gud hvor vores frelser som vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelsen af ham. <laughs> det, er jo, det er jo specielt ikke at leve sådan et menighedsliv. Og selvfølgelig er der også andre tider i vores menighedsliv, hvor vi oplever mange spændende ting. For eksempel så, så taler Bibelen jo også om, at vi skal være lys og salt i verden. Det taler om, at menigheden skal være et godt forbillede udadtil. Der står også, at vi skal elske hinanden. Og når vi gør det, så vil det blive synligt for verden udenfor. Så vil de sige, wow, se hvor de elsker hinanden. Og så vil de, så vil de vide, at vi er kristne. Der står også et andet sted, at vi skal være ét. Vi skal have enhed blandt os. For når vi har det, så står der, så vil verden tro, at du har udsendt mig. Så enhed er også en vigtig egenskab. Der er også et andet sted, hvor der står, at vi skal synge og spille i vores hjerter for Herren. Halleluja! Så det skal også være musik og kreativitet og jubel og halleluja. Det skal det. Så der er virkelig, virkelig mange ting, <coughs> som Bibelen taler om. Og et andet sted står der faktisk også, at menigheden øh, gik igennem ledelser. De havde det svært. Øh, de havde det rigtig svært, i i den første tid, fordi at der var mange mennesker, som var imod dem. Mange mennesker, som ikke troede på at det her det var menigheden, og det var det rigtige. Og derfor gik de igennem svære lidelser. Men også i dag er der faktisk steder på jorden, hvor mennesker går igennem lidelser, fordi de har tro på Gud. Og, og det er, der kan være mange slags lidelser for sin tro. Det kan være, man bliver forfulgt, det kan være, at man bliver gjort nar ad, det kan være, der er nogen, der siger, at du måtte være dum i hovedet, hvordan kunne du tro på noget, det er jo ikke bevist. Altså, der er mange slags lidelser, vi kan komme ud for, jeg tror også, de unge i dag, de oplever ledelser, når de er i skolen og sådan. Hvis de bekender klart Jesus, så oplever de den der lidelse, som siger, at du er ikke rigtig klog, at du tror på det. Så, eller hvis du siger til nogen, jamen tro, jeg er en troende, jeg kommer i Betania. Nå, gør du det? Jamen, det, det kan der ikke fat noget af. Men du ved, den lidelse, det er en del af lidelsen for Kristus. Det er at, at kunne stå midt i sådan en situation, og så sige, jamen det er gør mig ikke noget. Det er okay. Jeg er villig til at gøre det, fordi Jesus, han led jo også for mig. Han stod jo også op for mig. Han stod jo også imod alle, alle rygter og alle dem, der var imod ham dengang. Det gjorde han for mig. Så derfor så kan jeg også godt gøre det for ham. Så vi skal ikke være bange, hvis vi oplever, at der kommer lidelse, eller der kommer øh, noget imod os. Der står sådan her i 1. Peters brev. Hvem kan skade jer, når I er ivrige efter at gøre det gode. Men skulle I også komme til at lide for retfærdigheden, er I salige. Frygt ikke, hvad de frygter. Nær ingen redsel. Står der her i 1. Peters brev. Så vi skal ikke være bange, hvis der kommer lidelser. Men vi skal rejse os op og så sige, okay, det er jo det, er jo det der kom, og sådan havde Jesus det også. Så det er lige meget. Det, det tager jeg med som en del af kristend livet. Så, det gode menneskeliv, det er det. Det er det, vi skal have. Det er det, vi skal trække efter. Nu har jeg et punkt, som måske er lidt sværere at tale om. Det er nemlig fjenderne af det gode menneskeliv. Der er også fjender. Og det siger Jesus også klart her i Johannes 10. Han siger, der er nogle tyve og nogle røver. <laughs> der er nogen, der klatrer over det der en der et forkert sted. De går igennem døren, de går et andet De går ind igennem hegnet, de ødelægger hegnet og går ind, fordi de vil ødelægge det, fordi de vil ødelægge forne. Og det er jo så det, der altid er balancen her. Det er jo, at der hvor du har det gode, der har du også det onde. Sådan er det også i dit og mit liv, at der hvor vi oplever, at vi har øh, et godt liv, jamen så kan der pludselig komme noget dårligt ind. Der kan komme sygdom, der komme udfordringer, der er kommet prøvelser ind over os, og lige pludselig så er hele det der gode liv, som vi regnede med det var, det er pludselig ikke så godt alligevel. Og det tror jeg, at vi har oplevet mange af os her, at der kan komme ting, som gør det svært. Og her der står det også, at det, at det, kan, det samme kan ske. Og Jesus han bruger faktisk meget tid på her, i det her skriftsted, at sige noget om det her. Øh, Johannes 10, 1. Sandelig siger jeg, den der ikke går ind i forfolden gennem døren, men klatrer over et andet sted. Han er en tyv og en røver. Øh, tyven kommer kun for at stjæle, slagte og ødelægge. Jeg er kommet for, at de skal have liv og have overflod. Den, der er daglejer og ikke er hørte, og ikke selv ejer forerne, ser ulven komme og lader forerne i stikken og flygter, og ulven går på rov i blandt dem og jager dem fra hinanden, for han er daglejer og er ligeglad med forerne. Det er Bare ikke i orden, vel? <laughs> Hvis der er sådan nogen, som gør det der. Men det er det, og Jesus han siger, at det er sådan, det er, at der er forskellige situationer, der er forskellige ting, som kan komme ind og som kan ødelægge. Og det oplevede, øh, det oplevede Jesus, det oplevede disciplene også. Og han taler om tyve og røvere. Det er sådan nogen, som vil stjæle din tro. Det er sådan nogen, som vil gøre dig vantro, som vil få dig til at tvivle. De kommer med nogle argumenter, de kommer med nogle ting, som gør, at de stjæler din glæde. De stjæler din tro. Og du troede lige, nu, havde, nu var det lige så dejligt, det hele. Nu gik det lige så godt. Og så kommer der en, der siger noget. Og så, åh, nej. Nu, har jeg, nu, nu ved jeg ikke, om det var så godt alligevel. Så taber du ligesom modet. Så nogen kommer der ind, og det skal vi bare forvente, at der kommer ting ind i vores liv, som udefra, som kan forandre nogle ting, eller som kan give os en, et problem. Og det er der, det er rigtig vigtigt, at vi kender vores hyrde. At vi med det samme løber mod hyrden. Eller hvis det er sådan en ulv, der kommer ind, fordi ham daglejeren der, han er flygtet, så kommer der en ulv ind. Så skal vi jo skynde os hen til Jesus. Amen. Skal vi, høns, vi skal forstå, at det er vigtigt med Guds ord. Det er der, vi får vores styrke. Det er der, vi får vores beskyttelse. Menighedsfællesskabet er vigtigt, for det er der, vi får vores beskyttelse. Øh, Jesus, han er i menigheden. Han er menighedens hyrde, og det er der, han, han giver os vores beskyttelse. Og vi kan råbe til ham, og vi kan bede ham om at hjælpe os. Øh, den fremmede, han er ikke hyrde, står der. Han er ukendt. Han bringer utryghed. Og hvorfor tager jeg det her frem her? Det er fordi, at. Det er en tid, vi har en situation, også i dag, hvor der er fjender af menigheden. Hvor der er fjender af Guds rige. Og det sker, at der kommer sådan nogle ting ind øh, i vores liv. Det kommer ind i vores situation. Det kommer ind øh, mange forskellige situationer. Jeg, jeg vil gerne give et eksempel fra Afrika, da vi boede nede i Kenya. Der arbejdede vi jo sammen med en, øh, en pastor, der hed Sakarias. Og han var en rigtig god præst. Han var virkelig god. Han havde et hjerte for Jesus, og han, øh, han arbejdede meget, meget hærdigt, og vi samarbejdede med ham. Og så havde vi øh, 12 øh, andre præster, 12 kirker, som han så stod for. Han var ligesom Aarhus, øh, man kan kalde ham biskop, eller leder for de her 12 kirker. Og i den tid, hvor vi var der, der fik vi lov til at, at arbejde sammen med ham, og vi plantede menigheder rundt omkring i området. Og da vi øh, havde været der de der fire år, der var vi oppe på 40 menigheder. Det gik virkelig virkelig stærkt. Og Gud han gjorde mange stærke ting. Og vi havde en virkelig stærk tid, hvor mennesker blev frelst. Vi var kørt jo ud med Jesus filmen og viste den på sådan en åbent øh, øh, på sådan en fodboldplads og satte lejret op ude i det fri og så så viste vi Jesus filmen op på det der, og der kom masser af mennesker og skulle se den. Og der var mange, mange mennesker der gav deres liv til Jesus. Og bagefter så så startede vi tit en menighed der, hvor der var blevet mange mennesker frelst. Det var meget, meget stærkt. Det var nok nogle af de bedste år, jeg tror, vi har haft. Det var, det var, det var de fire år der. Det var vildt stærkt. Men vi var fattige. <laughs> alle var fattige. Vi havde ikke ret mange penge. Og de her præster, de var også fattige. Øh, vi tjente Jesus alt, hvad vi kunne alle sammen. Men det var en stor, stor også en stor fattigdom. Også blandt præsterne. Og vi, øh, vi bad sammen, og vi ja, vi troede på, at Gud han ville hjælpe os. Så en dag så kom der en præst udefra. Han kom ud et andet sted fra Nairobi, og han sagde, jamen hvis I går ind i mit kirkesamfund, hvis I joiner mig, hvis I slutter jer til mig, så vil I få løn alle sammen. Så vil I få mange penge, og biskoppen han vil få en bil. Og det var jo hans største ønske, Zacharias der. Han har altid cyklet rundt jo, og kørt med bus og sådan noget, men tænk, hvis han kunne få en bil. Og øh Ja, og der var mange, mange ting, der han tilbudt ham her, den præst nede fra Nairobi. Og tænk, Zacharias, han faldt for den. Han faldt for den. Han sagde ja til det. Og det skete det, at han sagde, da han sagde ja til det, så kom alle 40 menigheder ind under den der religion. Og alt det, vi havde lavet, alt det, vi havde tjent i alle de år, det gik ind under den religion. Og det viste sig, det var mormoner. Ja, det var en sekt, mormonsekt. Og det var masser, masser, masser af ting, der skete, som var så forfærdeligt. Og vi var blevet så ked af det, dårlige ej. Heldigvis så var der nogen, der opdagede det og sagde, det er ikke rigtigt, det er ikke det, vi har fået undervisning om. Der er noget galt her, det, kan vi, det, det er ikke helt korrekt. Så der er nogen, der trækker sig ud af det igen. Og nogen, de, de, stoppede med at komme og gik tilbage til de der fattige, fattige menigheder. Og de tjener herren endnu hjem i stor fattigdom. Men tænk, sikkert en fristelse, ikke? Op. Tænk hvis du ingenting havde overhovedet, og så kommer der en, der tilbyder dig løn og bil og hus og alt muligt. Så han gik med, og så var der nok måske til 20-25 menigheder, der fulgte med. Det var en stor, stor sorg for os. Det var det virkelig. Frygtelig, frygtelig. Og derfor så, så var, jamen man kunne ikke forestille sig, at det kunne ske, vel? Man kunne ikke forestille sig det. Men det skete bare, og så var der kæmpe, kæmpe fald. Og i dag har vi stadigvæk lidt kontakt med nogle af menighederne, som blev tilbage og som siger, at vi er der endnu. Men der var også nogle af de menigheder, som fulgte med, som faktisk, jamen, det er bare gået ned ad bakke for dem. For det var jo ikke, det var jo ikke den rigtige religion, de gik sammen med der. Så de mistede faktisk det hele. Så nu tror jeg ikke, det sker i Blahøjvel, at der kommer en her og tilbyder os. Ja, det kan jo lige være nogen her, der har brug for mere i løn eller en bil eller noget. Ja. Ja, men der er måske andre snedige måder, at djævlen han kan gøre det på. Ikke? Djævlen han er snedig. Han kommer ind på mange mærkelige måder. Han kan godt ligesom snige noget ind, så vi pludselig opdager, hov, jeg er vist kommet forkert. Og der er faktisk i dag et, et, lidt et, et, problem, kan man sige, fordi der er nogen øh, af vores ledere, som har svigtet. Øh, vi læser nogle gange om det i udfordringen, eller vi ser eller hører om det, at nu er der en leder, der er faldet, nu er der en leder, der har faldet for noget magtmisbrug. Nu er der noget seksuelt misbrug. Nu er der nogen, der har udnyttet nogle piger. Har I læst sådan nogle ting nogle gange, eller hørt om det? Og så falder vores tillid jo til lederne. Og så bliver vi ked af det og tænker, jeg, ja, ja, nej, det er simpelthen forfærdeligt. Det, jeg tror simpelthen ikke på menigheden mere. Nu tror jeg ikke på det. Nu tror jeg bare, at jeg bliver hjemme og ser gudstjenester. Jeg tør simpelthen ikke komme i kirke mere. Og det er der faktisk nogle steder, at det sker at nogen de melder sig helt ud af menighed, fordi de har mistet tilliden til lederne, på grund af sådan nogle ting. Og hvad er det vigtigt? Hvad er det vigtigt, at vi har en høj standard? Hvad er det vigtigt, at vi, vi også selv forstår, at Guds menighed er der jo. Guds menighed er jo stadigvæk der. Det er jo Jesus, der hører den. Det er jo ikke de ledere, der er der var hører. Det var falske hører. Der. Det var måske nogle af de der, som vi ser her. Ellers er de blevet fristet over evne. Men vi må stadigvæk holde fast ved troen, fordi det er jo Jesus, der er vores hyrde. Vi har stadigvæk for relationen. Det er ikke, vi skal ikke have relationer eller forstærke tillidsrelationer uh, til mennesker, fordi mennesker kan falde. Men vi skal selvfølgelig altid tro og holde fast ved Jesus, aller, aller først. Selvfølgelig er der, er der, også mennesker, der er jo tjenester, også her i vores egen menighed. Sådan nogle tjeneste som Torben og andre ældstebrødre og andre som er tjenester, som vi skal tro på og, og lade os lede af. Men Jesus er også vores hyrde. Eller han er overhyrden, som der står her. Derfor så er der, det er rigtig ærgerligt, og det er faktisk noget virkelig ærgerligt for kristenheden i Danmark, og især for frikirker, at de oplever meget af det. Men det er også forudsagt i, i Bibelen faktisk, at kærligheden skal blive kold hos de fleste. At der skal komme prøvelser ind over jorden, der skal komme ting ind over jorden, som gør det svært at være en kristen. Men jeg vil bare sige, lad os holde fast ved hyrden. Amen. Lad os holde fast ved, også ved menigheden. Jeg tror på den gode menighed. Det gode menighedsfællesskab. Og så hold fast ved det. Øh, og så husk på det, at det er jo ikke for, der er i centrum altid. Nej. Det er jo Jesus, der er i centrum. Amen. Det kan godt være, at en gang imellem kan føle sig sådan lidt klemt. Der kan være nogle problemer, der kan være nogle ting nogle forhold, hvor man tænker, åh, det er svært at være for i den her tid. Men så må vi se hen til Jesus. Se hen til ham. Og så må vi samle os og sige, man Jesus, vi, vi følger efter dig. Jeg skrev her faktisk et, en sætning her, som jeg bare vil tage med, og den hedder, tilbage til folden. Tilbage til folden. <laughs> hvis vi kommer væk fra folden, hvis vi kommer ud på og flygtede lidt fra nogle af de her problemer, vi hører om i dag, jamen så må vi komme tilbage til folden igen. Øh, det er farligt at være et ensomt får derude på bjergeskråningerne. Det er farligt at rende rundt alene ude i skoven, eller hvor man nu kan være. Som et let bytte for ulve og for dyr, og for at måske slå sig og falde, måske brække et ben eller et eller andet. Sådan et får der. Det kan godt komme i problemer, men hvis man er sammen i folden, så er det vigtigt, så er det en beskyttelse også. Vi har faktisk en lovsang, der siger, jeg vil tilbage til hjertets lovsang, for det handler om dig, handler om dig, Jesus. Hvorfor tror du, den er blevet skrevet, den lovsang? Jeg tror, at den person, der har skrevet den, har oplevet, at han er kommet væk fra det, fra det vigtige, væk fra det, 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 som han skulle fokusere på, væk fra Jesus og så så han lavet en sang som siger jeg vil tilbage der var en en anden, en anden en, der hed Andrew Crouch en også der er sådan lidt op i årene vi husker Andrew Crouch en kendt gospel sanger han sang han lavet en sang som også som virkelig en bøn, han som lyder sådan her take me back take me back dear Lord to the place where I first received you Altså tag mig tilbage her, tag mig tilbage til det sted, hvor jeg første gang oplevede dig. Hvor jeg første gang blev mødt af din kærlighed. Og det er jo det, også Jesus han siger i åbenbaringsbogen. Vi skal komme tilbage til hans første kærlighed. Vi skal tilbage til det, hvor Jesus han mødte os. Og hvor Jesus han møder os igen og igen. Fordi det er så nemt at glide ud og glide væk. Så min, øh, mit ord her, det er at komme tilbage til folden. Kom tilbage til folden. Og jeg tror, vi er i folden, mange af os her, men det kan også være, at sådan inde i dit hjerte, du tænker, jamen har jeg egentlig, har jeg egentlig sådan helt tæt på Jesus? Er det? Jesus ønsker, at der skal være en hyrde i dit liv. Amen. Han er hyrden. Det er Jesus, og dette er Jesus, og dette er tjenesterne, som Gud har sat i menigheden. Dit forhold til Jesus er det vigtigste. Det skal være så stærkt, at det holder, når alt andet svigter. Det er bare så vigtigt. Og det gør det, hvis du holder dig tæt til Jesus, og hvis du læser hans ord, og hvis du sørger for, at du hele tiden er tæt på ham. Der er en ting også i dag, som er ligesom en, en far, kan man sige. Det er, at vi, sætter meget, meget, vi lægger utrolig meget vægt på fællesskabet. Fællesskabet er det vigtigste. Jeg kommer, fordi der er et godt fællesskab. Jeg kommer, fordi der er nogle gode venner. Jeg er glad for at være her, fordi det er, det er fællesskabet med de unge, eller de unge, de elsker at være sammen. De, el de lidt ældre, de kommer i onsdagsgruppen, det er dejligt at være i fællesskabet. Men, der er faktisk fire søjler, vi har hørt om dem. år, han sagde i dag, hvad var det? Det var ordet, det var bønnen, det var nadvaren, og fællesskabet. Fire. Og hvordan kan det så være, at vi kun lægger vægt på en? Jeg har kun brug for fællesskabet. Jeg er så glad for at komme, for det er et dejligt fællesskab. Jamen hvad så, hvis det fællesskab svigter hvad nu, hvis der bliver sagt noget dårligt om dig? Så svigter det. Og så siger du, nu gider jeg ikke komme der mere. Det er jo forkert. Du skal komme på grund af ordet. Du skal komme på grund af bønden. Du skal komme på grund af nadvaren. <laughs> Og fællesskabet. Alle fire. Åh, oh, fire. <laughs> Afrikanerne, de gør sådan her, når de siger fire, så gør de sådan her. Det er fire på, af på, på Swahili. Kan I gøre det? Det er svært. <laughs> det kan I ikke. 4. Yes. <laughs> der er nogen, der kan. Det skal jeg øve jer i, når jeg kommer hjem. Der er fire ting. Fire vigtige søjler. Hvorfor vi skal komme. Hvorfor vi skal holde os tæt til Jesus. Det er ordet. Bønnen. Nadvaren. Fællesskabet. Det er de fire ting. Hvis jeg nu skulle sætte en mere ting til, så er det også almiserne, eller giv til Guds rige. Det er også en vigtig ting. Men i hvert fald de her fire, det er simpelthen vigtigt. Så hvis vi har fået overfokus på fællesskabet, så bliver det også et problem. Så husk at have balance i dit liv, at du har alle fire ting. Vi har fire ting, og det er det, jeg vil faktisk slutte med nu her. Det er at komme tilbage til folden. Uh, jeg vil gerne, at vi kigger på salme 23, som også er et meget stærkt, stærkt, uh, en stærk salme. Jeg godt tænke mig at læse den. Højt. Salme 23, der står sådan her: Herren er min hyrde. Jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge på grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig af de rette stier for sit navns skyld. Selvom jeg går i mørkets daler, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Du dækker bord for mig for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bæger er fyldt til overflod. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever. Og jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage. Wow. Det er bare det gode menighedsliv, det her, var. Hold op. Tænk, hvis vi bare altid levede der i salve 23. Det kunne være fantastisk. Halleluja. Lad os stræbe efter det. At vi får lov til det. Jeg har bare lige trukket dem ud her. At vi skal være på grønne enge. Vi skal gå, vi skal opleve de stille vande. Vi skal opleve ny kraft. Vi skal opleve ledelse på rette stier. Han fjerner frygten fra os. Han trøster os med sin stav. Han dækker bord for os i blandt fjenderne. Wow, han viser sin storhed. Han salver vores hoved. Han fylder vores bæger. Hå. Hvad er det fedt? Står der fylder bæger? Ja, det gør der. Jesus. Åh, halleluja. Jeg lader mærke til søndags. Ved I hvad, jeg lader mærke til søndags. Jeg så Sven tale på video. Jeg ved ikke, om I har set den. Men wow. Wow. Var det ikke stærkt? I kom. der var mange, der gik frem. Nu er det, når man streamer, kan vi jo kun lige se det første her. Men jeg kunne se nogen, sådan baghovedet af nogen. Sådan man kunne lige se den skallede ise her. <laughs> man kunne se nogle baghoveder, nogle frisyrer og sådan, men vi kunne ikke se, hvem det var. Så bare roligt med at komme til forbind. Man kan ikke se noget, men man kan sådan lige sådan ane. Men, men hvor var det stærkt at se, at I kom frem til forbind og siger, jeg vil indvige mig for Jesus. Jeg vil tro på Jesu navn. Halleluja. Jeg tror på, at Jesu navn kan gøre en forskel. Jeg synes, det var stærkt. Det var stærkt. Så jeg tror, vi har en stærk menighed. Jeg tror, vi har en stærk fællesskab. Vi har en stærk tjeneste her. Vi ønsker at gøre noget for Jesus. Amen. Vi ønsker at gøre noget for ham. Og det er det, jeg faktisk i det her budskab også siger, det er det, at vi har et stærkt menighedsfællesskab. Og en menighed, som vil tjene Herren. Og at vi skal tage godt hånd om det. Så kom ind i folden, hvis du er lidt udenfor. Og har du oplevet noget, som du tænker, at jeg har virkelig oplevet noget svigt. Jeg har virkelig oplevet noget, hvor tyven, ham der tyven, han har stjålet. Han har taget det fra mig. Så skal du se komme, så vil vi bede sammen. Og der er løfter i Bibelen, som siger, at du skal få det igen. Han vil genoprette det, du har mistet. Det, der løfter om. Så oplever du, at du har haft en situation, hvor, du har, hvor noget er blevet taget fra dig. Fjenden har stjålet noget fra dig. Eller du oplever noget, som har været svært for dig. Så kan vi bede sammen. Så kan vi bede om, at Gud vil genoprette. At Gud vil trøste. At Gud vil læge. At Gud vil tage hånd om det. Fordi Jesus, han elsker sine for. Han elsker at tage hånd om dem. Han elsker at fagne dem. Han hjælper dem. Han leder dem. Han styrker dem. Det gør han. Det er vores Jesus. Halleluja. Skal vi bede sammen?